Jeg står her i Great Danes Fight Club, og lige bag mig, der har vi simpelthen vores MMA Fundamentals hold kørende. Jeg står her med en af trænerne fra MMA Fundamentals hold. Gustav, velkommen til. Gustav, hvad er det fedeste ved at være træner for de her unge mennesker, som måske har en drøm om at gå hele vejen en dag? Det er jo, at man selv har været der selv en gang, og så det der med at være det første ansigt, de kommer til, og ligesom være den, der sætter dem i gang med hele rejsen til at blive lige så god som Benjamin Pienaar. Nice. Så Gustav, hvis der sidder en derude, som godt kunne tænke sig at starte til MMA, men måske er lidt nervøs for at komme op, hvad er dit råd til ham? Kom afsted. Vi har, altså, det er ikke fordi, at det er sådan en dræberklub, hvor alle bare smadrer hinanden. Vi har alt fra mødre til sønnerne til mødrene, og store og små, farlige, ufarlige. Der er plads til alle her, og vi kan alle sammen have det sjovt. Jeg sidder her sammen med Lasse, som er helt ny oppe i klubben. Har lige meldt sig til haft din anden træning. Lasse, hvad synes du om det indtil videre? Jeg synes, det er vanvittigt fedt at komme ud og bruge kroppen på en helt anden måde. Jeg har prøvet af med nogle forskellige kampsporter før, med noget boksning og noget kickboxing, men der er ikke noget, der måler sig med MMA på den måde her. Det er der virkelig ikke. Det er cardio på en helt anden måde, og der er en helt anden dynamik blandt folkene herinde, end der er i rigtig mange andre sådan kampsportsgrene. Og så bare Great Danes generelt, de har taget vanvittigt godt mod mig hernede. Jeg var lidt usikker første dag og sådan noget, så jeg skulle lige finde lidt fodfæste, men det var folk gode til at hjælpe mig. Hvad fik dig til at tænke, jeg vil gerne starte til MMA? Jeg tror, videoer og billeder fra de sociale medier, tror jeg. Og så fordi jeg godt kan lide kampsport. Man kan få lov til at udforske og udfordre sig selv på nogle helt andre måder, end man kan andre steder. Og hvad er dine ambitioner med MMA? Kommer du bare for at få en masse god motion? Er det for at lære at forsvare dig selv? Eller kunne du godt tænke dig at være inde i buret, som vi er inde i lige nu, og måske have en kamp en dag? Jamen, jeg tror, det er en blanding. Altså, man gør det jo ikke bare for sjov. Man har jo selvfølgelig altid et mål, man gerne vil nå, ikke? Så jeg kunne godt tænke mig at prøve at komme i buret. Selvfølgelig kunne jeg det. Det er helt klart også for at forsvare mig selv, men jeg er også soldat til hverdag, så det falder godt ind med min profession. At være dygtig til at forsvare mig selv og kunne slås. Tak for det, bro. Ja, selv tak.